Penny spøgedag. Penny var en legesyg lille gris, der elskede sjov og ballade. En solrig morgen besluttede hun, at det skulle være spøgedag på gården. Hun satte en fjollet hat på hanens hoved, smurte gelé på gedernes hove og gemte endda køernes klokker. Alle dyrene blev overrasket og fnisede, da de opdagede hendes spøgende. Først var dyrene forvirret, men så begyndte de også at være med. Gederne gemte Pennys yndlingsmudderpøl. Ænderne stillede sig i række med sjove hatte, og hønsene begyndte at klukke i fjollede rytmer. Ved dagens ende var alle med i spøgen. Penny indså, at lidt drilleri en gang imellem var godt for grin, især når alle deltager. Moral: livet er sjovere, når alle leger med på en godhjertet spøg.